Krämer. Dopo 2 mesi fa mi sono venuto e mi sento presto a un bel posto per il mio bambino.
Så har vi med hendes forening. Hun har opnået hendes score på 30, og hun er gået til 7, og ligger på den forrige første plads. Så byder vi velkommen til Thea, den 10. Janne Bøn fra Esbjergs Forening.
det ene fra Thea. Hun har opnået en score på 40,77 og ligger på en foreløbig første plads. Så byder vi velkommen til Lilia Nu fra Aalborg Skøjteforening. Just all I do.
en linje af spring. Hun er opnået en score på 41,3, der ligger på en fordel i 50. Så byder vi velkommen til Camilla Christoffersen Kjær fra Højens Skøjtebud.
Så vi velkommen til sidste løber i Europa-Tek Damer, Filippa Christensen fra Herning, Sverige, Rumænien. Thank you.